sammen, og velkommen til denne video. I dag så skal vi spille mere Minecraft, eller vi skal spille vores første episode af Minecraft Survival Games. Så jeg glæder mig selvfølgelig bare til at komme i gang. Vi er på mappet Resigned, og vi er på serveren. Og hvad nu den hedder? Jeg kan godt huske det. Den hedder vist OPP. Og det er sådan lidt et nyt koncept, at folk de spiller Escape det. Fordi at det er meget anderledes slags Escape. Og det forklarer jeg hen i videoen. Og jeg har også andet, jeg skal forklare i dag i denne video her. Det er, at jeg kan ud til. Sådan der, det var sgu da bare noget. What the fuck? Og jeg har en hoe herude. Nu har jeg et sort. Sweet. Nå, men hvor kommer vi til? Jeg vil snakke lidt om, hvad der var anderledes i den her Escape, hvad der skiller sig ud mellem andre Escape og det her. Og så var der sådan nogle andre ting, så lad os bare komme i gang med det. Således er, at jeg har en stream account og scheisse. Jeg flytter den der. Nej, det gør jeg ikke. Den er lidt for stærk. Men det er således, at jeg streamer, og først startede med YouTube-kanal. Men og I kan så ikke, hvad jeg hedder. Ellers kan I skrue lidt ned og kigge på, hvad jeg hedder på YouTube. Det er, hvad jeg hedder på Twitter. So yeah. That's basically that. Jeg aner ikke, hvad man kommer ned med nu der. Jeg tror, det er noget med det her at gøre. Ja, så kommer man her, men så var knap. Den er endelig. Og det havde jeg lavet. Tak. Det var ikke så godt det der. Jeg ved ikke noget, så kunne jeg ikke. Og det var sgu da lidt lort. Ej, det var også lidt lort. Nå, jamen, I guess we have to find a main, okay? Og ja, jamen, Swift is fake, cause I need it. Gucci, lad os se, hvordan er det fake, fordi det her, det var den kiste, vi havde brug for. Okay, derhen. Gucci, han ser for sagt ud. Jeg tvivler sgu stadigvæk. Det måtte han ikke der. You're going to die, bro. You are going to die, and me too. Holy dang. Han sprang. Okay, vi er that fucked. Ja, jeg vidste det ikke. Ja. Det er godt, vi har speedet Swiftness. Distance 5. Nå, okay. Det skulle lige load. What the fuck? Gider arrows til lidt. Jeg bruger X-ray til loot. What? Hvis jeg kommer ind nu, så okay, vi laver distance til ham med. Nu ved jeg ikke sådan her. Det gav faktisk ikke så meget ud. Nej, jeg kunne ikke finde den nu. Okay. Kom on. Det er hende. Powerbow for fun. Tak. Vi har det jo. Godt. Du skal komme om lidt. See you later, alligator. Det var den her vej, jeg tror godt, så må jeg se det. Giv mig en clown her der. Klart det er der. Det er en case, jeg lige får healed her. Selvfølgelig slutter jeg. Okay, nu har jeg det run på. Det er da sådan lidt godt. Så er det nu, jeg mangler arrows og helt godt. Og mere fuld selvfølgelig. Ja,
Ja. Ah! Altså, det der. Det er så. Lad spillet slutte, altså. Jeg er ligeglad. Jeg skal bare have noget mad. Oppe have som i. See you later, alligator. Swiftness comes to me. Ned her, der er ikke nogen kister. Videre. Videre. Herhen. Kig. No case, jeg går tilbage til ham. Skal vi tage chancen? Jamen cabbage, hvor blev den af? Annulleret. Pis. Det wasn't good. Jeg havde håbet på at få 32 vis, når den er færdig. Ja, det er simpelthen sgu ikke færdig for at løbe af ham, så men det gør det altså ikke. Det skal være det fedt. Den færdig. Det skulle da en god kiste, hva'? Stærkt. Okay, det der øl derovre. Jeg siger bare lidt godt. Med den bog der. Magtjagten til mad. Vi skal finde noget mad. Kan ikke være seriøse, om vi ikke kan finde noget mad her. Det kan I simpelthen ikke. Nej. Er det nej? Det pisse, jeg vil have mad, som man kan spise nu. Mad. Hvad er det, man kan hapse? Distance, okay, jeg havde en distance, det var en go, please. Og den slutter om 3 sekunder. Hvad er det så sjovt? Nej. Nej. Det var ikke noget godt. Jeg prøver sådan noget. Det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Nej, hvorfor ikke? Så jeg holder det lige så direkte ind i den anden en. Ej, jeg laver lige kort. Så vi lige skal ind. Ja, det andet igen var sådan lidt. Fuck! Så det var det her også. Jeg ser ikke det bedste. Kom nu. Bassemand. Bøssemand. Bassemand. Okay, godt. Ikke bøssemand. Jeg skulle have brugt en flamesword, så kan jeg ikke løbe. Why? Altså, hvorfor leve, når jeg er en game? Jeg kan glemme, at give højfnes. There we go. No clean up! Holy damn. That's close.
donation. Thanks. Det var faktisk meget, jeg fik This game is going well, guys. This game is going well. This game is going well. Let's do this on shade. Blah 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 blah. Let's do you render this and let's go this. Oh, elegance. I can also let go. Oh, arrows. Det er så godt på holiday, så. Det er godt på holiday, så. Stack it up. Jeg håber ikke, det går nogen med hændelskringer på kister hen på den. There we go, in case. There we go. You skulle get take efter med gå lige efter så upside down. Og han er så ude i vandet, hun gider jeg ikke gå efter, kan vi finde ny til mig, den tæller på. Han er faktisk lige her, jeg har også spillet med ham. Right now. Jeg gider ikke engang gå efter. Det kan også være, gå mig nærmest. Det er selvfølgelig siger, at jeg kommer til ham. Ja, det er lige der. Wow, that's a team. Okay. Ja. Skudsted, hvor de ikke lige finder mig med det samme. Jeg skulle godt kaste det der. Skal du have røv, eller hvad siger du? Så har han sgu ned igen. Lige så fint. Klap. Jeg skal få et til hit. Så. Nej, gå efter ham. Jeg skal få lov at flyde. Sådan er det. Så nu slipper han væk. Så for ham. Fik et kill. Det vil jeg have drømt om. Nu kan jeg gå ind og flække med her. Der er nogen her. Der er nogen lige her. Næsten lige her. Hvor var det her? Helgi. Sig mig, er alle bare nede i det vand der, eller hvad? Eller også er det den samme her sted? Det er også lige opdateret. Kisten bliver genfyldt om lidt, og så hopper jeg ned. Kan vi nu tage den her? Så... Jeg kan ikke se, hvad man skal bruge bonus til. Det er sådan for ham. Den er mit udbevæget. Den er den eneste, der har brug for det misset der. Men no, det får han sgu ikke finde. Bogen kvinden. Der er en, der døde til en tjæle. Nasty. Ja, det er brugt til swiftness, fordi jeg er en lille spor. Så skal vi tage en rolig igen. Så sounds like a plane to me. Skal måske få et andet sort. Det er faktisk mindre OP at have diamond, eller det er lidt mere OP at have diamond sort herinde. Eller det er ikke særligt. Det er mindre OP at have diamond sort herinde, end det er måske. Fordi at det er faktisk jeg tænker over utroligt at få det. Medieval, hold da efter en eller anden, der spammer konsole eller sådan noget. Det er rene af Medieval starter lige om her. Altså, det er en lydspænd, jeg gider bare ikke. Okay. Okay. Det kunne efter komme sådan til. Okay, det kunne tage. Nå, lad os komme hjem i det her game. Jeg føler rigtig, at jeg er god til at komme til.
Men det kan det hurtigt blive. Lad os se, hvordan er her. Jupsi. Der var også en boots. Sådan der. Så bare nogle bedre boots, så har vi godt sådan flyer. Og det, hvis der er nogen, der skal spørge til tekstpakken, så er det en kanal, der er en anden kanal. Det er en kanalsk pack, der hedder Daisy Pack. Jeg har min egen pack. Jeg har selv customized, men jeg har bare ikke penge endnu. Hvis jeg ikke min stream, så kan I se den i næste video. Måske vil jeg streame i dag. Jeg streamede i går i hvert fald, det var pisse hyggeligt. Det var sammen med en anden. Hvis jeg streamer i dag, så streamer jeg med ham i hvert fald. Og det kan være, det er en anden dato, når jeg ser den her. Det er dato i dag. Så ja, datoen i dag, det er et eller andet. Der har jeg faktisk ikke en mobil på mig endnu, for at den ikke skulle ringe. Derfor har jeg en mobil på mig. Så kan jeg ikke lige tjekke, hvad datoen er. Nej, what the fuck. Okay, we're going for that iron sword. Oh, no running. Jeg har kun lige det her løbe på, som ikke spawns. Det gør vi så go, yes! Jeg ser, er det nogen, der spawner? Nu bliver det svært med at væk. Ja, der er en anden en, der ser på. Der svømmer mod spawn. Det tager fandme lang tid, det der. Jeg vil prøve at finde casinoen. Det var Diamond Sword først. Nu får jeg just fedt nok. Så det er der ikke har været så nice at gætte det, så man gæster det kommer til streamen. Så det gør det helt quick. Hvor kan man ikke komme ud af det lammer åbner det helt gæster. Jeg havde egentlig bare håbet på 2 iron mere. Det ville være nyttigt. Er der mere, jeg skal drukke? Jeg kan drikke en spise bare. Whoopty-doopsie. Og så kan jeg også... Fik jeg ikke drukket den? Sådan der. Så kan jeg også drikke... Regen, der har vi ikke... Jeg kan sprøjte sådan en her på mig. Ja, Regen. Boom. Holy damn! Det var nødvendigt. Så har jeg det her heal, så jeg kan kille ham her. Holy damn, hvor blev den af? Ja, det er Rust. Også mega dårligt. Okay. Dødskampen, det lyder bare lækkert. Nu er der ingen sker der endelig noget i det her game. Ja, det er fandme et kill game. Det er faktisk sindssygt. Right, fuck det. Vi tager lige og gabler æbler op. Så ja, Dødskamp! Deathmatch. No. Du må ikke tage det her stof her. Du må ikke tage det her stof. You dead. You dead. You dead. You dead. Wow. That is so fucking amazing. That you just did that. Og du har en til. You know what? I also know. You guys are that's what I know. Han forgiftede ikke lige. Nej, you missed it. I think you missed it. This lady! Den så jeg ikke over hende. Der, yes. We forget. Den er ikke lige blevet værd. Det der, behind this time.
that birthday. Nå, jeg tror også, det var nok for det her video. Ja, det kunne være lidt nice. Vi fik smæk. Kan vi blive enige om det? Tak, fordi du gad så med i video. Jeg sætter virkelig pris på det. Så det er derfor, jeg siger, at vi ses i næste video på det. Hej,